Jamen, ja. Velkommen til Bro Bros igen. Der er igen gået lidt tid, det er vi ked af. Sygdom, og ja, jeg har lige lagt 14 dage med lungebetændelse, så hvis jeg lyder lidt. Ja. Jakob, du har fundet noget. Ja, nogle øl fra Ebeltoft Gårdbryggeri, bare for at prøve noget helt andet. Ja. Noget mindre bryggeri. Ja. Og vi, Aldrig har smagt derfra. det tror jeg nemlig heller ikke, jeg selv har. Jeg synes bare, jeg har set det her med kage med den her Weissbier før. Pas. Jeg er lidt i tvivl, men jeg tror ikke, jeg har smagt noget derfra før i hvert fald. Hvis jeg har, så er det i hvert fald kun den her. Ja, Men og det er en 5-3'er, ikke? Jo, og det er en Weissbier, som Ja, det er en Weissbier. man kan sige navnet siger. Vil du hælde op? Skal jeg? Ja. Nu vil vi se, om vi kan. Vi har jo ikke de bedste erfaringer med Nej, det er Weissbier. Nej, det er jo det. Så det er et forsøg. Så tror du, der er. Men ja, for fanden. Det er sæt med en ufiltreret satan, skulle jeg til at sige. Jo, det er. Hold da op. Altså, duften er jo egentlig fin, ja. Synes du? Ja, det er Og så egentlig, Ja, jo, man kan godt dufte af lidt en Weissbier. Der er sådan lidt det der med. men egentlig frisk nok, altså på en eller anden måde. Jeg synes faktisk, den er det. Jeg synes, der er sådan efter. Det kan godt være, fordi jeg er syg. Der er sådan en efterduft af banan. Nå, banan. Man kan vide, om der egentlig det står der måske ikke noget om. Nej, står der er ikke ikke rigtig noget. Nej. Nå. Så vi kan ikke lige Nej. fortælle jer alt muligt om. Men det kan være, vi skal prøve at kaste os ud i det. Helt kraftig nok smag. Ja, altså jeg vil egentlig dårligt. sige, mit førsteholdsindtryk, det er faktisk, at det her det er den bedste Weissbier, jeg har fået indtil. Det er det helt bestemt. Altså i hvert fald af dem, vi har smagt, Ja. vil jeg sige. Ja, den er faktisk ikke dårlig. Nej, Hvis man... Jeg tager i betragtning af en Weissbier, sådan faktisk. men den er faktisk, som du siger, lidt mere, den er lidt mere krydret, end hvad de normalt er, synes jeg. Det er godt. Men det er ikke nogen dårlig ting. Nej, det synes jeg heller ikke. Jeg kan jo godt lide, at der er noget krydder i. Ja, den er sgu egentlig meget udmærket. Jamen, den er egentlig udmærket, altså. Jeg skulle egentlig godt lide den. Det kan jeg egentlig også godt. Det er jeg faktisk overrasket over. Også med vores historie med Weissbier. Ja, men det er jo lidt det, altså, men det er jo sådan lidt... På den anden side, jeg er skeptisk fra, ikke? så er det der med, at altså på et eller andet tidspunkt, så måtte vi da smage. Jamen, jeg ved, det er jo det, jeg tænker med alle øl. Der må jo være en. Ja, der må jo være en. Altså, jeg kunne faktisk godt tænke mig. Skal vi tage lidt mere af den? Altså, vi tager lidt mere. spilder og det hele. Jeg er lidt en gris. Men ja, det er en ufiltreret en, men... Det må man sige. Ja. Ja. Den er sgu god. Jeg synes faktisk, den er udmærket. Jeg ved ikke lige, om jeg ligger på en 3,5 eller jeg ligger på en 4. Ja, det er lidt sjovt, du siger det, for jeg er lidt i samme retning. Fordi jeg vil heller ikke sådan en 4, det synes jeg også er højt. Det er det. Så jeg tror, jeg bliver på en 3,5. Ja. Jeg har faktisk lyst til at give den 4. Men Så ender vi på en 3,7, 3,8. jeg tænker, det kører vi ikke rigtig med. Så skal vi ikke bare sige, at så bliver det en 3,5? Det kan vi godt. Fordi, du er... jamen jeg tænker, det der attitude i det der Ja. 3,1 eller andet, lige nok. det er noget mærkeligt noget. Så vi ender på en 3,5 med Ebeltoft Gårdbryggeri Weissbier. Jamen så endnu en fra Ebeltoft. Absolut. En nemesis også, det er jo IPA. Ja, det har vi jo heller ikke god erfaring Men med. den er overrasket. Og den hedder ellers fedt. Oh my god, I'm thirsty. Ja, Det er også. Så det er helt klart. lad os få ja, den. lad os smage lidt på det. Okay, den har faktisk en anden farve, vi plejer, har den ikke? Plejer det ikke at være helt ufiltreret? Jeg synes faktisk, det er en flot farve. Jamen, plejer IPA Jo, jeg jeg synes også, de plejer at være ligesom Weissbier. Sådan, der er sgu noget... Er det noget... Er vi lidt ufiltreret, men stadigvæk. Men er det ikke farven? Er den ikke også sådan meget frugtagtig? Jo, men det er IPA, det er sådan noget frugt. Ja, selvfølgelig, men jeg synes, den har en... Hold da. Smæk på skillingen der. Der er sgu noget i. Hvad er det? Er det noget mango? I hvert fald mango, ja. Det er godt. Det er næsten 100 på.
Godt være, jeg var syg i 14 dage, men han kan da dufte lidt nu. Skal vi prøve at... Skal vi prøve at... Wow. Den har bitterhed. Det er en grebfrugt, det her. Hold da op. Jeg tror så decideret, det er grebfrugt der i. Det er i hvert fald en af Sjældent eftersmag. virkelig kraftfuld. Ja, der er noget smag forskelligt, men det hold da op. Men en virkelig vanvittig bitterhed. Ja, og det er... Jeg tror ikke, det er en grebfrugt. Det virker sådan lidt ligesom en greb, den der bitter greb. Ja, ja, den er godt nok bitter. Jeg er ikke... Ej, jamen, Jeg er ikke så meget til den. det er jeg nok heller ikke. Det var jeg godt nok ikke. Den dufter godt, så heldigvis bedre. Altså duften er faktisk fantastisk. I forhold til... Ej, hvor er den dårlig. Men det er bare den der færdige grebfrugt-ting. Jamen, den er virkelig sådan ind i munden. Jeg ved ikke lige... Den skaber, fordi den er så bitter, den skaber en virkelig tørhed ind i munden. Så der er ikke noget mundvand tilbage. Nej, og den er bare... Og det ligger bare lige på tungen, mand. Ja, også eftersmagen, den bliver ved med at være der. Det der er meget... Den er... Lad os sige, den gjorde ikke noget godt for vores omdømme af IPA. Det er i hvert fald ikke... Nej, du har fuldstændig ret. Den tager vi i hvert fald ikke en ekstra... Nej. Det her, det er faktisk nede på 1,5. Ja. Altså 1,5 for mig, det her. Ja, jeg er faktisk ikke engang at drikke det færdigt. Nej. Jamen, så er vi jo klar med endnu en IPA. Ja, igen, fedt navn, forholdsvis Petroleum IPA. Jamen, står der egentlig noget på den? Heller ikke noget, eller hvad? Nej. De er meget, som skånsomme med deres informationer. Jeg kunne godt have tænkt mig, at der lige var sådan en lille firkant, hvor man lige... Ja, men det er også, når det er et bryggeri, de må da have et eller andet... Lige nøjagtigt også, når det er et mindre specielt. Jeg tror, vi glemte at sige det på den anden øl her, men der er 6,2 i den her. Nå ja, det glemte vi med. Så den er lidt stærkere også, så... Ja, det ved jeg sgu ikke. Det er jo... Det ved jeg ikke, om det er godt i sådan noget her. Det ved jeg heller ikke. Det fremhæver nogle gange. Ja. Den der smag, der... Altså, den dufter præcis som den anden, vi lige fik. Ja. Så... Men den er meget lysere, er den ikke det? Jo, er den ikke det? Den er sådan lidt mere pissku. Ja, lige nok. Den er chatpisser i efter en bytur. Petroleum. Altså, igen, navnet er fede, ikke? Ja. Nå, skal vi... Den er ufiltreret. Jeg synes, duften er meget kraftigere i den her. Ja, det synes jeg også. Men jeg synes ikke, det er den der mango så meget. Nej, ikke ligesom før. Jeg ved ikke, hvad man kalder den her klassiske IPA. Det er der frugt med. Ja, det er nærmest ligesom en multijuice. Ja, det smager bare ikke så meget af det. Super multijuice. Ja, super multijuice. Ja. Jeg synes altså, den har en lille smule duft af sure sukker. Det må jeg indrømme. Fuck, den smager mærkeligt. Wow. Den smag har jeg svært ved at beskrive. Den er bedre end den anden, men godt nok, hvad er det? Den smag kan jeg ikke rigtig... Det er petroleum. Det må være direkte petroleum, der er puttet ned i øllet. Jamen det kan da også være, der giver noget godt. Det kan være, der kommer ild ud af munden bagefter. Ja, så skal vi lige tage en lighter op. Flommekaster. Og den er jeg godt nok heller ikke fan af. Altså, den er lidt bedre end den anden, synes du? Jo. Men det er ikke meget. Det er ikke meget. De ligger bare så tæt over hinanden med IPA'er. Ja, det bliver altså, hvis du skulle have lavet en blindesmagning med IPA, kan jeg ikke kunne smage forskel på. Det vil jeg virkelig også have svært ved. Jeg bliver sgu nødt til at lige smage igen, bare for at se, om jeg kan få et eller andet smag. Nej, den har en mærkelig smag. Og hvad det er, det kan jeg godt nok ikke fortælle dig. Hvad hvis man er god eller noget? Ja, du... Smagen ændrer sig en lille smule. Den blev faktisk mere syrlig af det. Nå. Det var ikke en god idé at gøre. En toer? Ja, en toer. Altså, den er lidt bedre end den anden, men den er ikke meget. Vi bliver jo aldrig. Jeg tror sgu ikke, de kommer op på de høje karakterer. Nej, altså, vi bliver nok aldrig. Men vi bliver ved for, der skal nok være en eller anden guld. Absolut. Altså. Men det er jo også derfor, at det altid er selv, at de fleste af dem ærligt talt smager helvedes til. Så de er jo altid sjovere med.
Jo, jamen bestemt, så det er... Det er altid spændende at smage dem, men oplevelsen er oftest lidt hen i samme retning hver gang. Ja, det er ikke positivt. Det jeg ikke kan forstå, det er, hvorfor man ikke kan lave en IPA, der er mindre bitter, mindre syrlig og så lidt mere, måske en lille smule sød. Ikke ligesom en mørkøl, altså, hvor det er faldet, men sådan bare en lille smule. Ja, de kører meget på det der syrlige. Ja, syrlige, meget bedre. Det bryder men det er der jo mange, der kan lide, åbenbart. Det er der jo åbenbart, det må det jo være. Jo. Der findes jo IPA-drikker, altså kun, der bare sidder, det skal jeg bare have. Men jeg har jo altså jeg kender også en, altså, som også elsker det. Altså, så jeg forstår det ikke. Jeg forstår det heller ikke, men ja, smager vil af. Men det var en... Det var en toer. Så, ja. Jamen, nummer 4. Ja, Æbletoft Pale Ale. Ja, ikke en Indian Pale Ale, heldigvis. Nej, heldigvis. Så vi kan da... Jeg glæder mig faktisk til den her. Og lidt mildere også end normal, ligesom dansk. 4,6. Ja. Så spændende. Lad os stikke ind. Den er lidt, der er lidt... Den er lidt over i samme retning. Ja, det er den godt nok. Det var en skam. Jeg ved ikke, hvad det der Indian, om det er... Jeg ved heller ikke forskellen, nej. Det er faktisk også lidt i tvivl om, det skal man prøve at læse lidt op på. Ja, men vi er jo amatører. Ja, det må man sige. Vi kunne lige så godt kalde det her amatørbryg. Ja. Nå, lad os prøve at snus. Godt. Den har svært lidt, ikke? Ikke nær så kraftig. Jeg synes... Nej, ikke nær så kraftig. Er den mere citronagtig, den her? Eller er det bare mig, der binder mig den? Ja, det er flot. Altså farven, det er også chatpisseri. Ja, jo, altså. Nå, ja. Den smager lidt ligesom den anden der. Har den her underlige eftersmag. Ja, også lidt greb igen, synes du ikke? Jo. Jeg synes faktisk ikke, der er den store forskel på den der, så den petroleum. Nej, men det var lige det. Altså, især eftersmagen, den er godt. Ja, den bider godt nok, synes jeg. Men jeg tror simpelthen, det er det der greb der. Fordi man har den der grebfornemmelse, og du ved, hvis man har smagt en grebfrugt, det er jo så bittert, jo. som det overhovedet kan være. Altså, ja, men det er det her sagt også. Det er det nemlig lidt. Ved du hvad, jeg synes det er ærgerligt, at de faktisk ikke har prøvet at lave øllen lidt mere, jeg skulle til at sige til lidt mere rødlig, fordi det vil passe perfekt, når det smager greb. Ja, det er altid sådan ufiltreret pis. Ja, hvorfor skal det altid have den her konsistens og farve, og det forstår jeg simpelthen ikke. Altså, kunne man ikke, altså hvis det endelig skal lave noget special, det så kunne vi ikke lave et eller andet med noget... Altså jeg synes jo, frugt måske. Jo, og så synes jeg jo i det hele taget, at selve øl, hvis man kunne give den lidt kraftigere farve, det vil passe bedre til konceptet. Men ja, det er nok bare mit underlige... Men jeg sidder og tænker, at de kunne godt sådan lave lidt sødere og lidt... Ja, netop, det er det, jeg synes, der mangler i de her. Det er kun de der syrlige frugter, der... Jeg kan huske første gang, jeg skulle prøve sådan noget IPA og Pale Ale, så da jeg læste om det, nej, frugt og alt det der, jeg tænkte, det bliver fantastisk at drikke det her. Og så får man den. Og så forsvinder den tanke fuldstændig. Så er det ikke godt mere. Så ja, men... det er ligesom bare, altså... Man sidder bare og bider i et eller andet surt hele tiden. Ja, vi tager en for holdet, og så spiller vi. Altså, Hvad vil du? Er det en 2'er igen? Ja, det er sgu nok. Jamen, så skal vi til Munich Lager. Munich. Ja, det er heldigvis ikke IPA. Nej, heldigvis ikke. Og det var 5,2'er. 5,2'er? Men lad os... Ja, skal vi ikke bare kaste os ud i det, og så se... Altså, vi skal have skyldt det der... Vi har jo ikke fået andet end lort indtil videre. Så her er lidt mere genkendelig farve. Wow, den der farve, den kan jeg fandme godt lide. Det var to. Nej, det er lige en spis med. Du er voksen, mand. Ja, fantastisk farve. Ja, nu er vi tilbage i vores boldgade. Ja, det vil jeg også sige. Det er... Lidt ufiltreret, men ikke sådan lige så meget som de andre. Men virkelig dejlig gylden. Ja, virkelig smuk farve. Ja, så er vi over til det klassiske humle. Og... Ja, det er rigtigt. Den har mere...
Men jeg synes fandme gæren, den er faktisk meget gennemtrængende. Er det ikke det? Jo, jeg sidder lige og... Jo, det har sådan en fornemmelse af noget gær, nøde, et eller andet, der står ikke på dem, hvad den indeholder ud over humle og gær og vand. Og igen, det vil jeg sige, skud til jer, Ebeltoft Gårdbryggeri, det må I gerne lige opdatere, så bare få en lille indikation af, hvad der er i, fordi de smager jo meget forskelligt. Ja, det må man sige. Og der må være et eller andet, der giver den smag. Absolut. Så, jeg tror, det her det er mere os. Det tror jeg har på fornemmelsen. Wow. Ja. Der er det der gær, som der sparker ind. Det er rigtigt. Synes du ikke også, at den minder mere om jeg synes faktisk, den minder mere om en rigtig mørk øl? Jo. Smagsmæssigt. Jo, det gør den nemlig. Den smager mørkere, end den er. Det må man sige. Nu ved jeg så heller ikke decideret med det her, altså München Lager eller Munich Lager, om det er noget specielt slags øl, eller om det bare er en lager, altså tysk lager. Ja, det er sådan, så meget jeg sgu ikke. Det er heller ikke. Altså, jeg ved ikke, om det er, men ja. Men den er væsentligt bedre end de andre. Det vil jeg også sige. Altså, jeg synes faktisk, det her, det er vel en øl, man vil servere til en stig. Det tror jeg også, ja. Det tror jeg, det vil være. Passende, ja. Jeg tror, den vil være bedre til mad, den her. Ja. Helt bestemt. Eller, jeg skulle til at sige, sidde i en hyggelig aften. Ja, man kan godt lige få sådan en enkelt der. Ja, lige sådan en enkelt lige at sidde og nyde den lidt væk. Lige få en pejsen der, og så lige... Jeg er i tvivl om, hvad jeg skal bedømme den som. Altså, den topper ikke, men den er bedre end de andre. Ja, helt klart bedre end de andre. Og så er vi jo så nødt til at give den 4 jo. Fordi den første fik 3,5. Nå ja. Og jeg synes... Du synes, den er bedre end dem? Ja, det er nok på samme niveau. Kom, hvad jeg giver den 3,5 så? Ja, jeg tror sgu ikke, jeg kan komme op på en 4 alligevel. Nej, så god er den heller ikke. Skal vi sige 3,5? Skal vi sige en 3,5? Ja, det tænker jeg. Jamen, så skal vi jo til den der saison. Er det sådan, man udtaler det? Sæson. Det var fransk, men så... Ja. Tror jeg. Det er den knastørre, men læskende øl. Det glæder mig til at se, hvordan man kombinerer tørhed med læsk. Altså læskhed, ikke? Altså, hvordan kan noget være knastør og læskende? Der står, at den er knastør, læskende og aromatisk nordfransk. Ja. Og det er en 6%. Så vi er lidt højere. Ja. Spændende. Stadig ikke lige for den luft. Nå. Ja. Den er i hvert fald ufiltreret. Ja, det er det er det, man kalder en hård bytur, det her. En rigtig hård bytur. Ja. Jeg kunne godt lide mit ansigtsudtryk, men lidt om det. Jeg kan ikke helt vurdere, hvad det er. Der er sådan en efterduft. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Jeg synes, det er den efterduft, har jeg tit duftet før i for eksempel en IPA. Ja. Og jeg kan ikke finde ud af, hvad det er, der gør det. Om det er det noget gær, altså, der gør det der? Synes du, det dufter sådan? Ved du hvad, jeg bliver nødt til at være ærlig og sige, hvad jeg synes, den her duft egentlig giver mig. Altså det giver mig sådan en, og det er tit det, jeg synes med, nu det her sådan sæson, men jeg har fornemmelse, det er lidt over i noget, der minder om IPA. Ja. Det giver mig den der fornemmelse af, at det er noget, der er rådent. Ja, jamen det er jo egentlig. Altså noget, ligesom et æble, der har stået for der. Ja, det er sådan, ja. Eller korn, der har lagt og været fugt. Ja, jamen det dufter sådan noget, ja, mere korn, og det har lagt. Og det virker ikke godt, at sige det, fordi det er jo nærmest våd korn, vi... Ja, jo, men altså, det er den fornemmelse, man får, ikke? Altså. Og smagen overrasker mig ikke positivt. Stadig, altså bitter,
Men, Jo, ja. men jo, den har da lidt læskehed over sig. Man kan ikke definere smagen. Det kan jeg heller ikke. Hvis Men de det er kunne så lidt syrligt også. Så jeg synes, hvis de kunne have fjernet den der bitterhed, ja. så ville jeg faktisk synes, den var okay, den her. Altså, det er bare mit førstehåndsindtryk. Ja, sådan havde jeg det egentlig også med IPA'erne. Hvis de gad at lave noget øl, så... Men synes du ikke også, den er lidt sødere, den her? Og det er det. Jeg synes, man kan smage en form for... Helt bestemt. I hvert fald en form for sukker. Ja, det kan du. Slags. Det kan du. Men jeg kan ikke helt vurdere dem. Sådan. Nej, jeg kan heller ikke sådan ligesom vurdere... Altså, det er ikke noget, jeg vil købe selv, lad os bare sige det sådan. Nej, det tror jeg sgu ikke. Men jeg synes, så fordi den er lidt sødere, kan jeg faktisk bedre klare den, end nogle af de andre. Ja. Men jo, den er jo tør. Altså, det passer jo egentlig meget godt med skrivelsen, altså læsken er tør, fordi det er faktisk rigtig meget. Ja. Men Jeg forstår bare stadig ikke, hvordan man kan lave noget, der er både tør og læsken. Men det kan man jo bare. det er det jo bevist. ja, jeg har den lige foran os. Det her det er en 2,5 for mig. Den er lidt bedre, fordi den er lidt sødere, men jeg synes ikke, den er meget bedre. Nej, men jeg vil have sagt 2,5-3. Ja, Ja, 2,5, der kan jeg godt gå med på. Ja, det vil jeg også sige. Så... Det har ikke lige været Ej, det er ikke... tom af poppen i dag. Det har ikke været tom af poppen. Men jeg synes, det har været spændende alligevel at smage noget af udvalget fra Ebeltoft. Ja, helt bestemt. Det må jeg sige. Men ja, spændende med Ebeltoft. Ja, altså Ebeltoft Special her. Ja, det kan man godt kalde det. Altså, de skal have etiketter og udseende. Helt sikkert. Og så er det er måske den eneste ting med udseende, det er bare lige en lille beskrivelse af, hvad er forskellen på dem, fordi det er jo faktisk, er det ikke næsten det samme? Den her, der stod der lidt, lidt mere, men ellers står der egentlig bare så er det klassiske ting. 4 ingredienser, står der ikke andet. Og det er en skam, at man ikke lige har brugt noget tid på det, men ja, det var vores vurdering, ja. Det var Ebeltoft. Ja. Så vi ses derude. Det her, det er, hvad vi har at sige om IPA'erne. Ja, det ligner sgu meget godt med ud af pøs. Væk med det.